Velkommen til Hestemagi. Pynte og Litlers historie i dag hedder Lad os lave en hyggelig læsekrog. I den lille fredelige landsby, hvor børnene elskede at lege i de grønne marker, og ældre sad på bænkene og delte historier, var der to særlige venner, som alle kendte og elskede. Litla, en smuk mørkebrun islænderhest, og Pynte, en charmerende kobberrød shetlandspony. Litla var kendt for sine rolige, visdomsfulde øjne, der syntes at forstå mere end de fleste. Hendes pels var mørk og ensfarvet, og manen og pandelokken flød blidt i vinden, når hun graciøst bevægede sig gennem landsbyen. Pynte derimod var en lille, livlig sjæl. Hendes lysende kobberrøde pels skinnede i sollyset, og hendes fyldige man og pandelok bølgede legende, når hun spænede rundt og lavede narrestreger. På en særlig smuk forårsdag besluttede Litla og Pynte at lave noget helt særligt. De havde hørt, at børnene i landsbyen talte om en læsekrog. Et magisk sted, hvor man kunne forsvinde ind i historier og eventyr. Nysgerrige som de var, besluttede de at skabe deres egen læsekrog i skoven. De fandt det perfekte sted under et gammelt bredkronet træ, hvor sollyset dansede gennem bladene og skabte et mønster af lys og skygge på jorden. Pynte traskede rundt og samlede blødt mos og blade, mens Litla forsigtigt brugte sin mule til at arrangere materialerne i den bløde bunke. Snart var deres hyggelige læsekrog klar, og de lagde sig ned side om side, mens fuglene sang i træerne og vinden hviskede gennem bladene. Her i deres egen lille verden begyndte de at drømme. Litla forestillede sig eventyr i fjerne lande, hvor hun galopperede over endeløse sletter og hjalp tapre riddere. Pynte drømte om magiske skove fulde af farverige væsener og sjove gåder, som hun kunne løse med sit kvikke sind. Mens de lå der i deres læsekrog, opdagede de, at magien i historien ikke kun fandtes i bøger, men også i deres egne hjerter og fantasier. De forstod, at venskab og kreativitet kunne skabe de mest vidunderlige eventyr. Da solen begyndte at dale, rejste de sig op og strakte deres kroppe, og med et sidste blik på deres specielle sted, begav de sig tilbage til landsbyen, beriget med nye drømme og eventyr, som de glædede sig til at dele. Og sådan blev Litla og Pyntes læsekrog i skoven et stærligt sted, ikke kun for dem, men for alle i landsbyen, som søgte eventyr og magi i deres liv. Tak, fordi du lyttede med, og må du have en dejlig dag.